fri energibidrag for en ideel opløsning ligner meget fri energibidrag for en ideel gas, men der er der nogle forskel, og det er dem, jeg vil begynde at introducere her. Så vi kigger på en standard fri energiændring her, og vi har bidraget fra molekylet, det vil sige molekyleentalpien, og så den konformationelle entropi, som jeg har lagt sammen her. Det er nøjagtigt som før. Så har vi translation, rotation og vibration. Og det er nogenlunde som før. Der er der nogle forskelle, som jeg kommer til nu her. Og så er der et nyt energiterm, som hedder solveringsenergien. Og det vil jeg introducere i de følgende videoer. Men det, jeg vil snakke om her, det er forskellen i den translationelle fri energi, når du går fra en ideal gas til en ideal opløsning. Translation, den translationelle entalpiændring, det er stadigvæk 3/2 NRT plus volumenarbejdet. Så standard tryk her gange ændring i volumen. Som vi har set før, det kan man så skrive om til ændringen i antal gasmolekyler, fordi gasmolekyler er sådan set det eneste, der har en stor volumenændring. For ideelle opløsninger, reaktioner i ideelle opløsninger, hvor du ikke laver nogen gasmolekyler, som det er frigjort, men det hele, både reaktant og produkt, forbliver i opløsning, så er det her 0. Det er i hvert fald en tilnærmelse. Så vi tilnærmer den translationelle entalpi i en ideel opløsning med 3/2 NRT, i stedet for 5/2 NRT, som vi gør for en ideel gas. Det var den ene forskel. Den anden forskel er i translation. Den translationelle entropi, det er så en lille smule anderledes ligning her, hvor i stedet for trykket, standard tryk, nu har vi nu en standard koncentration her. Og den er per definition 1 mol per liter. Og det gør så, at vi får en anden konstant her, hvis du sammenligner det med den ideelle gasligning. Og bemærk også, at T er nu i 3/2 potens i stedet for 5/2 potens, som for en ideel gas. Som sagt er den standard koncentration 1 mol per liter, men det er en 1 mol per liter ideel opløsning. Det vil sige, at der er ingen vekselvirkninger mellem solutmolekylerne. Solutmolekylet, det er det molekyle, der er opløst, og solventen, det er opløsningsmidlet. Det er de blå her. Og når vi snakker om delta G og H osv., så snakker vi om for eksempel, når vi snakker om translation, rotation og vibration, så snakker vi om translation af solutmolekylet, rotation af solutmolekylet og vibration af solutmolekylet. Så på en måde, for de her bidrag, de første fire, der lader vi som om, at solventen ikke er der. Vi kommer tilbage til solventen senere. Okay, så her er den translationelle entropi i opløsning, som vi lige har set, og her som for at sammenligne har vi så det tilsvarende ligning for gas. Og ud fra de her ligninger, hvad er sandt ved 25 grader? Det vil sige, hvilket er størst? Er det den translationelle entropi i opløsning, der er større end gas, eller omvendt, eller er de lige med hinanden? Så tryk på pauseknappen, tænk lidt over det, og når du er klar til at svare, så tryk play igen. Okay, er du klar? Det er B. Så i gasfasen er den translationelle entropi større end i opløsning. Og det kan man se ud fra de her ligninger. Hvis du trækker de to fra hinanden, så kan du så arrangere ligningerne sådan her. Det vil sige, at du får en brøkdel her af de to konstanter. Ikke? Og konstanten i gasfasen er ganske vist mindre end for den i opløsning, men temperaturen her er i en højere potens, så det, man kan se, det er den, der dominerer, når man sammenligner de her to. Og derfor er ved 25 grader entropien i gasfasen
næsten 27 joule per mol Kelvin højere end i opløsning. En anden måde, man kan tænke på det her på, det er, at ved standard tryk og 25 grader, ud fra den ideelle gasligning, det svarer til, at 1 mol gas bevæger sig i næsten 25 liter volumen, hvorimod i opløsning er det 1 liter volumen. Så det vil sige, at gasmolekylerne kan bevæge sig i en større volumen, og det betyder, at de har større entropi. Så det er en måde at tænke på det på.